Så har jeg tørret mine sider her, og at de er mere eller mindre klar til at blive brugt. Når jeg starter med at lave, altså det jeg vil sige til dig også, det er, at du kan godt forberede sådan, så du har nogle sider at starte på, så du ikke skal starte med hele det her arbejde hver gang. Altså når du sådan har et par minutter, kan du lige lave nogle sider klar, så du har nogle sider. Det der, det er også, når det er, du skal lave det, bruge det som egen terapi, så det er meget godt at have et sted, hvor du ikke bliver forstyrret, sådan, så du kan sige, at den næste halve time, der er det her, jeg laver. Også fordi det tager faktisk et helt kvarter, inden man er fuldstændig inde i det her, og har givet helt slip. Eller det tager ikke et kvarter, det kan tage op til et kvarter. Så for at virkelig have glæde af det her, så er det altså rart, at du kan sidde mere eller mindre uforstyrret. Det som jeg så gør af og til, det er, at jeg tager min blyant og skriver med, det kan også være en farveblyant, eller det kan være mine farver, altså de her. Hvad jeg nu synes, der lige nu tiltaler mig. Og så går jeg ellers bare i gang. For eksempel kan jeg skrive alt det, der ligger mig på sinde, og jeg kan finde på at holde meget let på penslen, fordi det gør, at den får lov til at flyde mere, og jeg ikke begynder at vil kontrollere, at det skal være pænt på en bestemt måde. For det skal det ikke. Og den eneste, der skal se denne her side, du laver, det er sådan set dig. Medmindre du selv vælger at vise den til nogen. Men ellers er det sådan set kun dig, og det er din private dagbog, hvis man kan sige det. Bare kunstdagbog. Og her, der skriver jeg så alt det, jeg lige nu er frygtelig irriteret over, og alle dem, jeg måske lige har noget at klandre, selvom jeg jo godt ved, at det hele handler om mig, så glemmer jeg bare alt om det i det øjeblik, jeg begynder at skrive. Så her skriver jeg altså, at det er også fordi, det er for dårligt, eller et eller andet, som jeg er sur og vred over. Det kan også være, at jeg sidder og skriver helt pænt og småt. Og det er især, hvis jeg har meget på hjertet, og der skal stå meget. Og så finder jeg på at skrive stort, hvis der egentlig er galt på, så kan jeg jo for eksempel skrive klaphat. Din klaphat. Og så her glemmer jeg totalt, at det egentlig er mig selv, jeg skriver om. Eller jeg kan skrive det, der er meningen her, det er, at det er ikke noget med, at du skal skrive positive affirmationer, fordi lige nu, der handler det om at lette dit hjerte for det, der er, der fylder dig, som du måske normalt vil hælde ud i hovedet på en anden, hvis du havde en anden, der gad at lytte til den her slags brok og plader og negativitet og frygt og angst og hvad det nu er, man har på hjertet. Det kan også være, at jeg er bange. Og så kommer sætningen for hvad? Fremtiden måske. Nuet. Naboerne. Og det gør ikke noget, du skriver oveni, fordi det hele det er med til at lave en baggrund. Det laver bare en baggrund. Ja, det var min kaffemaskine, der lige synes, den også skulle være med. Og min kat har også lige været forbi. Men fordi jeg også, selvom jeg laver det her for dig, alligevel går ind i det, så hører jeg det sådan set ikke så meget, som jeg normalt ville have gjort. Fordi jeg, er optaget af lige nu at lave den her video.
Og allerede nu, lige så snart jeg får en blyant i hånden, så får jeg noget sind. Jeg kan også bruge den venstre hånd lidt. Og det handler også om at løsne op. Når jeg så synes, jeg er tømt, så kan jeg jo have fået alt det ud, jeg lige nu har på hjertet, så kan jeg jo tage en farveblyant eller et stykke farvekridt. Det kan jeg også gøre, selvom jeg ikke synes, jeg har fået det hele brugt endnu. Men nu kan jeg så tage en farveblyant og begynde at lave nogle områder, hvor jeg farver. Det kan igen være nogle farver, du selv godt kan lide. Og du behøver simpelthen ikke at lave det, ligesom jeg laver det her. Du skal bare lave dit eget, fordi det er fuldstændig frit, hvad du laver. Og du kan se det her, der er ikke nogen censur på det her. Det er meget sjovt lige i øjeblikket, der er jeg meget til grøn og til lilla faktisk også. Så turkis, det stadigvæk er en af mine yndlingsfarver. Så den er også tit med, når jeg laver noget. Jeg tror også, jeg vil have noget blåt i dag. Jeg sidder ikke og tænker, at det her det skal blive til noget fantastisk. Jeg nyder bare at give slip og lave bare det her for at lave det. Uden at have nogen egentlig anden grund til at lave det, end at komme til at slappe af og nyde min stilhed, der kommer indeni, efter jeg har brugt tid på virkelig at skrive mig ud af alt det, jeg er fyldt op af. Og det betyder ikke, at det så alt er forsvundet helt og aldeles nu, og her aldrig kommer tilbage. Det betyder bare, at der igen er en pause. Og for hver gang jeg har gjort det her, får jeg det bedre og bedre. Og der bliver mindre og mindre at skrive om. Og jeg begynder bare at nyde den proces, det her det er. Og jeg tager så bare de farver, der lige nu er dem, jeg har lyst til at bruge. Du behøver heller ikke lige at bruge alle farver eller flere farver. Man kan nøjes med 2 farver eller 1 farve eller ingen farver, fuldstændig som du har lyst til. Nu har jeg så fået lagt nogle farver på, og så kan jeg vælge. Nu fik jeg ikke vist dig min limlak, men du kan også bruge sådan noget limlak, og det kan du også bruge til at aktivere de her farver, hvis det havde været vandfarver. Nu er det her ikke vandfarver, så de bliver ikke aktiveret, så i stedet for vil jeg bruge min hvide gesso til at gå over dem igen. Men altså, du kan bruge limlak, eller du kan bruge det, der hedder matte medium. Og det skal man så have i en kunstforretning. Har jeg det her? Er det her matte medium? Nej, det er titanium white. Her har jeg i hvert fald noget hvid gesso igen. Og igen tager jeg min spartel her fra før, min bagespartel. Og så kan jeg bare køre hen over det her. Og kan bare gøre det der, hvor jeg synes, det er jo ikke sikkert, at jeg vil dække det hele med denne her. Og du kan se, så ender det jo med, at vi ikke kan se det, jeg har skrevet. Og det er faktisk heller ikke meningen, fordi det er som sagt ikke meningen, der er nogen, der skal læse det her. Nå, nu er det lige min kat, der lige har fået en hårbold, tror jeg. Nu ruster hun i hvert fald. Det er jo ikke meningen, det skal kunne læses, fordi det er jo meningen, du skal give slip på det, det der fylder. Og jeg vil sige dig, jo mere du gør det her, jo nemmere bliver det. Og det ender også med, at du kan blive helt glad for nogle af de ting, du får lavet. Så kan du igen, hvis du synes, komme ind på det her med at tegne med din blyant her, hvis der er mere, du sådan synes, du vil have
brugt. Se, nu kommer der sådan nogle mønstre i. Kan du se det? Så er lige min klud her, tør af med. Sådan. Og så er der de her mark making shoes. Du kan også lave mærker i TSU'en her. Kan du se det? Og denne her. Så man kommer ned til farverne nedenunder, mens malingen stadigvæk er våd. Det var det. Og så er det, man kan tage sine pølsebakker, hvis man kan huske, hvor man har gjort af dem. Det er de. Og så kan man hælde noget maling op. Og det kan for eksempel sådan være en rød. Nu er det lige de her farver, jeg har med det her, men du skal vælge de farver, du godt selv kan lide. Det vil være sådan en rød farve. Du skal lukke din maling igen, når du har brugt den. Det kan jeg godt have en tendens til at glemme i farten. Og det hævner sig altså. Fordi dine bøtter bliver... Nu vil jeg så også gerne... Nej, jeg bruger noget hvid gesso, fordi man behøver faktisk ikke hvid, når man har gesso. Kan man faktisk bare bruge den hvide gesso. Så det vil jeg så også lige at gøre nu her. Nu tror jeg skal have den her gule okker også. Den kan jeg så rigtig godt lide. Lige nu. Lysegrøn. Man kan farve sin egen farve, altså lave sine egen farveblandinger. De eneste farver, du i virkeligheden behøver, det er altså rød og gul og blå. Og hvis du gerne vil vide lidt om, hvordan man laver sin egen farve, og hvordan farverne i det hele taget hænger sammen, så har min gode veninde Shilpa fra Artificials Art Academy, hun har lavet en rigtig fin video, som jeg vil lægge et link til. Så kan du gå ind og se den, hvis du skulle få lyst til at lave dine egen farver. Nu har jeg lidt at male med her, og så er det nok en meget god idé at vente med at lægge noget oveni, til det er tørt. Og det jeg nu vil gøre, det er, at jeg vil tage min store pensel her, denne her. Inden jeg går i gang med at bruge sådan en pensel her, så sørger jeg lige for, at den har været våd, fordi så ødelægger jeg den ikke så nemt ved, at den er blevet våd op i penselhårene her. Også selvom jeg skal bruge den som en dry brush, eller tør pensel. Så tørrer jeg den lige helt af, hvis det er det, jeg skal. Men sørg for, at den lige har været våd her, fordi ellers så bliver den så stiv, når den har ligget og tørret, for det er meget svært at vaske det ud. Og så kan jeg jo ellers bare gå i gang med at male oven på det her, som jeg nu synes, jeg har lyst til. Jeg kan vælge, som sagt, at bruge min pensel her. Og hvis ikke det er helt tørt, så mixer det sig jo med dine andre farver. Og der er det altså en god idé at sørge for, at du ikke tager grøn og rød samtidig oven på hinanden, fordi det vil give brun eller mudder. Og det samme med gul og blå. Nej. Altså gul, blå og rød. Hvis du blander dem, så får du mudder. Så sørg for, at det er de kolde farver, du maler, og de varme farver for sig, hvis du gerne vil holde det fri for at have mudder. Så tager lige noget hvidt her også. Det er altid spændende ved siden, den kommer med interessante ting. Nu er det heldigt med denne her kraftmaling her, at den tørrer faktisk lynhurtigt. Og så kan man begynde at bruge de varme farver.
uden at den mixer for meget. Det er altid meget spændende at se, hvad der kommer ud af det. Og så kan du begynde at male efter nogle af de der former, der ligger i forvejen. Hvis du har lyst til det. Jeg tænker ikke så meget over kompositionen og farveklatter, når det er, jeg maler for egen terapi. Så maler jeg bare, og jeg har ikke nogen egentlig retning. Rød og gul giver orange, som du kan se her. Ligesom rød og blå giver en form for violet. Og det jeg også kan finde på, når jeg sidder og maler, det er at tænke over, eller stille mig selv nogle spørgsmål i forhold til det problem, jeg måske har skrevet om nedenunder her. Så kan jeg begynde at stille mig selv nogle spørgsmål i retningen af, hvad er den sjoveste måde, jeg kan løse det her på, eller få løst denne her konflikt på, eller hvad det nu måtte være, jeg har oppe at vende mit sygdomsproblem, mit pengeproblem, mit kæresteproblem, eller hvad det nu måtte være. Hvad er den sjoveste måde, jeg kan finde en løsning på? Og grunden til, at jeg spørger sådan, det er, fordi det har ikke noget med positive affirmationer at gøre. Fordi jeg tror ikke på, at man bare kan bruge positivt oven på noget skidt. Altså en lort bliver altid en lort, uanset hvor meget positivt skidt du kommer ovenpå. Så det tror jeg ikke på. Men jeg tror på, at dit sind kan hjælpe dig til at finde det, der er sjovt. Fordi sindet, det vil så gerne hjælpe dig, og det vil så gerne gøre noget for os, som vi godt kan lide. Og hvis jeg spørger den om en sjov løsning, så vil mit sind begynde at lede efter en sjov løsning. Fordi den vil så gerne, den står til rådighed, altså sindet står til rådighed for at hjælpe os med alle de problemer, vi nu måtte have. Og hvis vi har noget på hjertet, så vil den lede efter det. Så hvis du spørger, hvorfor har jeg det her problem? Hvorfor er det her så stort et problem? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af det? Eller hvorfor er jeg ikke god nok? Så vil dit sind hjælpe dig med at finde et svar på det. Det vil sige, at du bekræfter bare dig selv i, at du ikke er god nok, og det er dig, der er noget i vejen med, og så videre, så videre. Så i stedet for, så kan det være, medmindre det er godt, at den følelse, du vil have, at du ikke er god nok, og du bare aldrig bliver bedre, og det er simpelthen, at du altid løber ind i det samme igen og igen, så skal du da endelig gøre det. Men hvis du gerne vil have det anderledes, så prøv at få hjælp af dit sind til at finde svar på sjove ting, du kan gøre i stedet for, eller løsninger i stedet for. Det er også meget sjovt at lave sådan nogle mærker her. Det var det, jeg faktisk også ville vise dig med både min svamp og den der ring, jeg havde taget. Den finder jeg lige. Jeg tør meget tit min pensel af i de her våde servietter, sådan, så den hele tiden er tør, i stedet for at sætte den op i vandet. Fordi hvis jeg sætter den op i vandet, så bliver den ødelagt. Og det gider jeg ikke have. Jeg gider ikke have en pensel, hvor alle hårene de stritter i alle retninger. Så tager jeg den her ring, jeg havde før, og så laver jeg simpelthen sådan nogle mærker her, kan du se. Jeg dypper den i malingen, og så begynder jeg sådan set bare at lave sådan nogle ringe her. Nu kan jeg også lave den med den hvide. Fuldstændig som jeg nu. Helt tilfældigt. Jeg har ikke nogen plan for det. Og den grønne, jeg vil Cyrus. Og som sagt, så skal det bare være sjovt og afslappet. Så vil den af.
Så havde jeg den svamp her, den havde jeg jo også, den kan jeg jo også bruge. Og jeg kan både bruge den ene side og den anden side. Nu bruger jeg den her side, jeg døber den i noget maling, i noget hvid for eksempel. Og så laver jeg, kan du se, det bliver da meget pænt. Så kan jeg også, altså, når jeg sidder og laver de her ting, så det finder jeg så også ud af, hvordan jeg kan bruge det i mine malerier. Altså hvis jeg nu har brug for den effekt der, hvordan søren er det nu lige, jeg får den effekt, det er jo så en svamp. Og det er meget sjovt også at tage en anden. Så er en blå. Og så er jeg tilbage, det gør ikke så meget. Sådan. Mere blå. Og så kunne jeg så også bruge lidt rød. Nu er det så, jeg skal passe lidt på, fordi nu er den jo fyldt med blå. Og når jeg så bruger rød, så får den en anden farve. Og hvis jeg ikke, hvis det er for kraftigt. Men det her, det er lige hvad jeg gerne vil have. Eller jeg vil ikke have noget, for jeg har jo som sagt ikke nogen agenda, inden at det skal være hilende for mig at lave det her. Så vil jeg også prøve lige med gaflen her, og den bruger jeg som regel, når jeg har noget maling i forvejen, som jeg kan rive i. Kan du se det? Nu er der, at det her, det tørrer nemlig ret hurtigt, lige det her maling. Så der er ikke så meget at komme efter. Men så kan jeg jo prøve at dyppe den også. Men jeg bruger den som sagt som regel, når der er maling, der ikke er helt tørt. Så kan jeg køre den rundt i der. Så tager vi lige og har puttet maling på den, så ser vi, hvordan det bliver. Ja, det er jo så sådan. Det var så det. Så kan jeg også igen bruge den her, som jeg også bruger til at skrabe med. Den kan jeg som sagt også bruge til at skrabe med. Jeg kan skrabe noget af det maling her igen, for eksempel. Så jeg kommer lidt ned til det, der lå nedenunder, hvis jeg vil. Hvis det er det, jeg vil. Og jeg kan også bruge den til at lave nogle nye mærker, igen ved at dyppe siden af det kortet ned i malingen, og så lave nogle mærker med den. Kan vi prøve lige med noget gult her også. Så efterhånden er jeg begyndt at få en side, som jeg kan bruge til noget, altså en baggrund. Og det jeg så kan gøre med siden nu, det er, at jeg kan igen tone den ned om lidt, når den er tør. Jeg vil faktisk gerne have noget, det der hedder Paint Spray også. Og det har jeg også, jeg ved bare ikke, hvor jeg har det. Der bruger jeg så lige den her fra PBO, men du kan sagtens få det i den her også. Det kan også bare være en sort, nu vil jeg altså bruge den. Eller sort gesso, hvis det er det, du har. Så er det den her. Og Paint Spray, det er sort og blå blandet sammen. Så du kan også bare lave den selv, hvis det er det, du vil. Fik jeg lige lyst til at prøve den med gaflen her. Så lad os prøve igen med en pensel. Den her. Kan være meget sjovt måske at få nogle flere kontraster ind, hvis du har lyst til det. Igen kan vi tage nogle flere af de der, hvor jeg putter maling på denne her.
Den kan sagtens anses for at være færdig nu. Og så er det bare et abstrakt billede, så hvis du synes, du er klar, hvis du har givet slip på alt, hvad du sådan havde på hjertet, eller som har fyldt, så kan du bare lade siden være nu. Alternativet er, at du fortsætter og lader den her del være et nyt lag på din baggrund. Jeg vælger at fortsætte og nedtoner siderne med noget hvid gesso igen. Om lidt så, når det er tørt, så vil jeg tone det ned med min hvide gesso. Og så vil jeg se, om jeg kan finde et motiv. Og nogle gange kan jeg finde et motiv, og nogle gange finder jeg ikke et motiv, og så maler jeg bare nogle farver ovenpå igen, eller hvad det nu måtte være, som jeg har lyst til. Jeg tørrer det her, og så vender jeg tilbage til dig om lidt.